er vi så i Udaipur. Vi har lige været inde og se City Palace. Den allerstørste turistattraktion har vi faktisk her, som er Mr. Rooney. Jeg er lige i gang med at prøve noget, hvor vi skal spise hen, og det er der så åbenbart nogen, der synes er meget interessant.